kampen mod corona spidser til, og situationen bliver mere og mere alvorlig. Både Ældresagen og flere plejehjem udtrykker stor bekymring efter en række episoder, hvor ældre og sygdomssvækkede covid-19-patienter er blevet sendt hjem fra sygehus til deres plejehjem. Det er altså ganske almindeligt, at man sender borgere hjem, også på plejehjem, når de ikke længere har behov for hospitalsbehandling. Så længe vi har kapacitet på sygehusene, så er der ingen grund til at sende ældre, der er i en risikogruppe, tilbage på et plejehjem. I dag er 430 personer smittet med covid-19 indlagt på de danske sygehuse. Kl. 20 taler Hendes Majestæt Dronningen så til befolkningen, og det gør hun altså i en helt usædvanlig krisesituation. Fra i morgen kl. 10 vil det ikke længere være tilladt at samles mere end 10 personer til offentlige arrangementer. Man kan stadig se grupper i alle aldre, som opholder sig for tæt sammen. Nogen holder endda stadig fester og grund og runde fødselsdage. Det synes jeg ikke, man kan være bekendt til. Men jeg kunne svært ikke fortsætte. Lige pludselig ringede damen, skulle også op. Så var det lige pludselig ret lavet. Noget fandme desperat, ja. Så jeg måtte skynde mig hjem, tog hunden under armen, rakte med sværft, og hunden der brugte over med. Ja, så måtte det jo skynde mig ind i svedet på, og så lige pludselig ser jeg på tv, så kom Mette Frederiksen. Men det var ikke godt. Åh, corona, men... Ja, hun lukkede sgu hele Danmark ned. Det var fandme svært. Svært for os alle sammen. Vi skulle passe. Ja, det var først... Det var fredagen, vi løb tør for lukkespapir, men... Så prøvede vi servietter, men... Det var sgu også beregnet til omfang, at vi... Vi vidste faktisk ikke, hvad vi skulle gøre. Så lige pludselig så... Så vi skulle håndklæderne. Det kunne også godt fungere. Men jeg ved det sgu fandme ikke. Det var alt for meget opvask, og så svinede det som en pokkerbold. Så vi måtte sgu droppe ideen. Det er presset, vi nu ind her. Altså, nu er alt for langt med det. Og så kiggede vi rundt, og så havde vi sgu et marsvin. Ja, vi skulle ikke stolte af det. Det må jeg give dig. Ja. Sad. Jeg ved ikke, om jeg kan fortsætte. Det er kraftigt svært, det her. Marsvin, også kan man miste alle sine hår. Fem begyndte det svært, og holdt det rent nu. Det er ikke, fordi vi kan prøve andre ting. Vi prøvede så brugespad, men der brugte sgu meget vand, og så var det billigere at vaske marsvin. Ja, vi også begyndte at lave tørre for mad. Det skulle passe. Jeg ved ikke, hvor længe vi kan holde til. Hunden begynder at se sulten ud, og jeg stoler ikke på katten længere. Det gør jeg fandme ikke. Jeg begynder at låse dørene rundt. Jeg ved ikke. Jeg skal ikke, hvordan det fortsætter. Jeg håber ikke for længe. Men det er afgørende, og vi har en tro på, at det nytter. Derfor har regeringen besluttet sig for, at vi forlænger alt det, vi har sat i gang, til og med anden påskedag, altså 13. april.